Så vil jeg gerne byde rigtig hjertelig velkommen til forældremøde. Det er sådan, at vi er kommet rigtig godt fra skolestart. Vi har jo helt ekstraordinært taget mod hele 13 klasser, og det er min fornemmelse, at alle er kommet godt fra start. Det at begynde i gymnasiet kan være en stor omvæltning for nogen, fordi der er dels en ny skoleform, og så er der også nye faglige udfordringer. Nu er vi midt i grundforløbet, og vi nærmer os det tidspunkt, hvor I som elever skal tage stilling til, hvilken studieretning I gerne vil vælge. Og derfor har vi lavet det her virtuelle forældremøde, hvor Johan lige om lidt gerne vil præsentere de forskellige studieretninger, vi udbyder her på skolen. Når man vælger studieretninger, så skal man selvfølgelig vælge efter interesse, men der kan også være nogle forskellige elementer, som er vigtige at tænke på i forhold til videre uddannelse. Og derfor har vi Jesper Mørk med, som gerne vil fortælle om nogle af de udfordringer og nogle af de forskellige elementer, man skal være opmærksom på i forhold til at vælge videre uddannelse. Jeg vil give ordet videre til Johan, som nu vil præsentere skolens studieretninger. Godt, velkommen til denne lille gennemgang af studieretningerne på Gammel Hellerup Gymnasium. Det er sådan, at vi har 13 studieretninger, man kan vælge mellem, når man går på Gammel Hellerup. Og vi kan dele dem op i virkelig 4 forskellige hovedgrupper. Der er de naturvidenskabelige studieretninger, de samfundsvidenskabelige studieretninger, de sproglige studieretninger, og så endelig de kunstneriske studieretninger. Og hvis vi lige kort skulle kigge på de naturvidenskabelige studieretninger, det vi kunne se på den her slide, der har vi i alt 5 forskellige studieretninger, som har studieretningsfag, som er naturvidenskabelige. Og jeg vil gå i detalje med, hvordan de er opbygget lige om lidt. Så har vi de samfundsvidenskabelige studieretninger. Der har vi 2 med samfundsfag A. Samfund og matematik og samfund og engelsk. Og så har vi de sproglige, og der er den lille særlige ting, at vi har faktisk en klassisk sproglig linje, og så har vi 3 sprogretninger med henholdsvis fransk og spansk og tysk. Og så har vi 2 studieretninger yderligere, som vi kalder de kunstneriske, og der indgår musik A som studieretningsfag. Hvis vi skal vende tilbage til de naturvidenskabelige, så har vi en studieretning, der hedder Science Flex. Og hvis I klikker ind på hjemmesiden under den, der hedder kommende elev, og så studieretninger, så ligger der en, der hedder udbudte studieretninger 2023. Og derinde, der kan I finde den, og det er der, I kan se de her pdf'er, som I kan se her. Studieretningen Science Flex, den har matematik A, fysik B og kemi B. Og det I kan se her er en oversigt over, hvordan den her studieretning er bygget op. I kan se herovre i den ene side, at I har dansk og historie. Det er 2 obligatoriske fag, som man har alle 3 år. Så har man også en blok her, der hedder idræt. Den har man sådan set også 3 år, men den tæller kun som et C-niveau som udgangspunkt. Så har man et kunstnerisk fag i 1 år. Det tæller også som et C-niveau. Man har oldtidskundskab i 3.G. Det er også et C-niveau. Hvis vi går hen til engelsk, så kan jeg se, at der ligger 2 blokke, og de tæller faktisk som et B-niveau, og derfor har vi fået 2 blokke i det her system. Så er der også en blok, der hedder sprog, og det er jo så det sprog, man kan have valgt fransk, tysk, spansk. Så er der også nogle grå blokke. Der kan I se, at der er 3 blokke med matematik. Det er fordi matematik er på A-niveau, og det har man alle 3 år. Så har man fysik på B-niveau, 2 blokke, og så har man kemi på B-niveau. Ovenover så har I så nogle blå blokke, og de blokke de repræsenterer de valgfag, man så kan vælge. For så kan man placere en blå blok og gøre et B-niveau til et A-niveau eller et C-niveau til et B-niveau. Det der står på de blå blokke, for eksempel her står der A, det betyder at jeg kan bruge den til at lave et A-niveau fag. Så jeg kan ikke bruge den til at lave et B-niveau fag. Jeg har også en, der hedder naturvidenskabelig ABC. Den kan bruges til at lave et naturvidenskabeligt fag. Få det på A, B eller C. Og på C-niveau, der svarer det jo til, at man har et lille felt herude, som man for eksempel kunne vælge astronomi, eller psykologi, eller retorik. Og den sidste blok, der står både A, B og C, og det betyder, at den kan altså bruges i en eller anden sammenhæng til at lave
enten et C eller et B eller et A-niveau. Den næste side nedenunder, den beskriver også, hvad er det for nogle forskellige fag, der er mulige at få på de forskellige niveauer. Så der kan man altså også bruge den til at kigge på det, hvis man ikke vil bruge den oversigt ovenover. Så kunne man undre sig lidt om, hvorfor er der en forskel på Science Flex og FYMA-linjen. Og grunden til det er egentlig, at man bare har taget et af valgene i FYMA. Og det vil sige, at man har besluttet, at fysik skal være på et A-niveau. Og det vil sige, hvis man klikker ind og ser på FYMAs skema, så er der simpelthen en blok mindre. Og det er derfor, vi siger, at den anden er en lille smule mere fleksibel. Derfor hedder den Science Flex. Men ellers er den faktisk opbygget på præcis samme måde. Hvis vi kigger på biotech, så er den også lidt speciel, fordi den har faktisk 4 blokke med biotech. Og det er fordi biotech er et lidt særligt fag. Det er en kombination af biologi og kemi. Og på den måde så giver den faktisk 2 niveauer, når man har taget biotech. Men det kan I også læse om derinde. Så har vi de 2 med biologi A, krop og kemi. Og så har vi en med, der hedder sundhed og idræt. Og de er sådan set opbygget på samme måde, på nær den lille detalje, at på sundhed og idræt, der har man faktisk også idræt på B-niveau bundet til det her fag. Og idræt på B-niveau er jo et lidt særligt fag, som vi udbyder her på Gammel Hellerup. Man kan også godt hæve et idræt til et B-niveau i 3.G. Der er også valghold i idræt B. Så er der de 2 samfundsvidenskabelige studieretninger. Vi kunne kigge på den med matematik. Den er opbygget ved at have samfundsfag A og matematik A, så de er låst. Og så har vi så 3 blokke, som man kan vælge mellem. Her skal man være opmærksom på, at fordi det er en studieretning, som ikke indeholder et naturvidenskabeligt fag som udgangspunkt, så skal man have et naturvidenskabeligt fag på B-niveau, eller man skal have latin C. Så en af blokken hedder simpelthen naturvidenskabeligt B-niveau, eller latin C. Men ellers så ligner det fuldstændig det andet. Så har vi samfundsfag og engelsk opbygget på samme måde. Så når vi ned til de sproglige studieretninger. Og hvis vi kigger på den lidt særlige, så er det den, der hedder latin A, græsk A. Der er jo et A-niveau i latin og et A-niveau i græsk. Og ellers så er man sådan set frit stillet til at hæve forskellige niveauer. Det er den studieretning, der indeholder mindst matematik, så man skal være opmærksom på, at man som udgangspunkt faktisk kun har matematik på C-niveau. Så det er det eneste, man måske lige skal overveje, hvis man skal bruge et matematikniveau, der er højere. De 3 andre sproglige studieretninger, de er opbygget sådan set på samme måde. Der har man bundet et A-niveau i engelsk, og så sit sprogfag på A-niveau. Og så har man ud over det latin på C. Så det vil sige, at man har altså bundet latin C. Og det betyder også, at man ikke behøver at tænke på at hæve et naturvidenskabeligt fag til et B-niveau, fordi det har man sådan indbygget ved at have latin på C. Så kan vi kigge på til allersidst her de kunstneriske studieretninger. Der har man musik på A-niveau og engelsk på A-niveau. Og så har man 3 valgblokke, som man kan placere. Og der skal man så igen være opmærksom på, at man skal hæve et af de naturvidenskabelige fag til B-niveau, eller vælge et latin C. Yes. Og det er sådan set sådan, det er bygget op. Så I er velkommen til at klikke ind på hjemmesiden og kigge rundt. Nu vil jeg give ordet videre til Jesper Mørk fra Studievalg Danmark. Desværre er vores nuværende vejleder syg, så optagelsen her er fra sidste år, men principperne er fuldstændig det samme. Så skal jeg så sige en lille smule om, hvad Studievalg Danmark er for en størrelse, og hvad det er for noget vejledning, vi laver her på Gammel Hellerup Gymnasium. Men først og fremmest hedder Jesper, og kommer fra det, der hedder Studievalg Danmark. Og vi er en lidt anden type studievejleder, end dem eleverne de normalt møder.
Jeg har været rundt og hilse på jeres unge mennesker. De er blevet præsenteret for mange ting, jeg også kommer til at sige til jer i aften. Men I skal se det, jeg kommer med i dag, som et lille indspark til diskussionerne rundt om bordet. For noget af det, vi ved, som har stor indflydelse på, hvilken studieretning de også tager, jamen, det er selvfølgelig, hvad deres lærere har sagt til dem, hvad deres studievejleder har sagt, måske sådan en lille smule af, hvad jeg har sagt, men rigtig meget, det kommer fra jer. Så jeg vil også gerne prøve at klæde jer lidt på til at tage nogle af de her snakke omkring studieretningsvalget op imod det endelige valg, som Birgitte lige har præsenteret. Så først og fremmest så vil jeg sige, hvordan adskiller jeg mig fra skolens egne vejledere? Og det kan jeg gøre kort ved at sige, at alt som handler om tiden efter gymnasiet, så er det mig. Skolen har selv 4 dygtige vejledere, som hjælper med trivsel og dagligdags ting på skolen. Det er dem, der holder øje med fravær. Det er dem, man kan komme til, hvis man har det ikke svært, hvis der er et eller andet, som presser lidt i løbet af gymnasietiden. Så er det altså skolens egne vejledere, man taler med. Der ved jeres unge mennesker godt allerede, hvem de er tilknyttet. Har man spørgsmål til, hvad der skal ske efter man er færdig på Gammel Hellerup, om så det er sabbatår, eller studier i udlandet, eller en videregående uddannelse, sågar en erhvervsuddannelse, jamen så er det egentlig mig, man kan komme og tale med. Så den klareste skillelinje, vi kan lave, det er at sige, er det noget, der har med dagligdagen på skolen at gøre, så er det skolens egne vejledere. Er det noget, der har med tiden efter Gammel Hellerup at gøre, så er det mig. Og der kan man sige, i forhold til det her med at vælge studieretning, som er det, vi skal snakke om i dag, jamen der er der bare en sammenhæng imellem studieretningen og de muligheder, man har efter gymnasiet. Det kommer jeg tilbage til. Først og fremmest, som siger, når de unge mennesker møder mig, det har de allerede gjort, som jeg også sagde, det jeg kommer rundt i klassen sådan 4, 5, nogle gange 6 gange i løbet af de her gymnasieår, hvor vi taler lidt om uddannelsesmuligheder. Vi arbejder lidt med, hvordan man kan blive klogere på sig selv. Vi taler karrieremuligheder, overgangen generelt. Men rigtig meget af det, der fylder, og meget af det, som jeres unge mennesker også allerede er inviteret til, det er egentlig individuelle samtaler. Man kan altid booke en tid. Man kan altid komme og tale om det, man er optaget af. Og studievalgsvejledning, den er institutionsuafhængig, den er politisk uafhængig. Så det vil sige, det er altså det tilbud om sparring til de unge mennesker i løbet af gymnasiet, når de begynder at have nogle spørgsmål og tanker i forhold til, hvad de skal, når de ikke skal gå her mere. Man booker dem via vores hjemmeside, og jeg skal nok afslutningsvis vise, hvordan det fungerer. Men det er altså de ben, vi ligesom står på, noget kollektiv vejledning, hvor jeg kommer ud i klasserne og taler om forskellige ting og sager, og nogle individuelle samtaler, hvor det er dem, der ligesom booker tiderne, hvor det er dem, der styrer, hvad vi faktisk taler om. Og vi tager altid udgangspunkt i den enkeltes ønsker og overvejelser. Der findes også nogle frivillige aktiviteter, gruppevejledning kalder vi det, som typisk handler om studier i udlandet. College i USA, studier i Sverige, højskoleophold, iværksætteri og opstart af en virksomhed og sådan forskellige andre ting og sager, som kun er relevant for nogle elever. Det bliver man også inviteret til i løbet af gymnasietiden. Helt konkret, studievalgsvejledning, alt det som ligesom ligger bag, jamen der har vi et formål, som hedder, at vi gerne vil bidrage til nysgerrighed, til lyst, til mod, til at undersøge muligheder, til ligesom at træffe de her valg. Så det er meget orienteret imod overgangen. Det vi løfter i forhold til gymnasielovgivningen, det er det, der hedder karrierelæring. Bag mig her ser jeg også et slide omkring det, der hedder karrierelæringsmodellen, hvor man siger, det ligger simpelthen fast i gymnasielovgivningen, at gymnasierne de skal klæde de unge mennesker på i forhold til overgang til videregående uddannelse, i forhold til overgang i livet. Og det er meget den del, som studievalg også ligesom bidrager med at prøve at klæde dem på til igen at undersøge tingene, komme rundt, smage lidt på de muligheder, der er, så de kan træffe et begrundet valg. Om de så gør det lige efter gymnasiet, eller om de gør det efter et par sabbatår, det har vi som sådan ikke nogen holdning til, men vi vil gerne hjælpe dem til, at de i hvert fald træffer et begrundet valg, et oplyst valg. Og det er egentlig også derfor, vi allerede har talt med dem her i 1. G, jeg har talt med dem her i 1. G, fordi studieretningsvalget egentlig er den første smagsprøve på rigtigt at vælge noget, som egentlig hænger sammen med de videregående uddannelser. Men det er igen den her lyst mod nysgerrighed efter at blive klogere, sådan set. Det er den, vi prøver at stimulere. Og skal vi tage den lidt væk fra Cefus model for karrierelæring, så har en lidt karikeret tegning her, ikke? Men det vi egentlig kogt ned prøver at vise dem, det er, at man tit kan have en plan. Her ser en cykel, ikke? Vi kører snorlige ud mod horisonten. Jeg lægger en plan, den følger jeg selvfølgelig. Det vi prøver at forklare dem, nogle gange ser universets plan en lille smule anderledes ud, som jeg også ser her, ikke? Der er nogle punkt på vejen. Måske sker der et eller andet i løbet af gymnasiet, som ændrer ens planer. Måske sker der et eller andet hjemme i familien, som ændrer ens planer. Måske har man faktisk bare
ændret grundlæggende holdning til, hvad man gerne vil i løbet af gymnasiet. Måske er der noget med karaktererne, ikke? Altså, der er simpelthen noget i, man ikke kan planlægge alting. Og det er igen det, vi prøver at tale med de unge mennesker om, hvordan håndterer man så den her usikkerhed. Hvis jeg må være så fræk at give jer forældre en opgave, så vil jeg sige, tag den her snak med dem derhjemme. Igen, I har kæmpe indflydelse på, og sådan de måske ikke vil stå ved det, men I har kæmpe indflydelse på, hvad de egentlig går og tænker og siger. Så prøv at fortælle dem jeres karrierevej. Prøv at fortælle dem, hvordan I valgte uddannelse, hvordan I har fået det der job. Vores erfaring i studiet, min erfaring er, at folk sjældent er gået den snorlige vej, men alligevel tror alle, at alle andre er gået den snorlige vej. Ikke? Så hvis I er mod på det, fortæl dem gerne nogle af de her skæve historier om, hvordan man egentlig også kan komme frem til noget spændende at lave. Det er i hvert fald noget af det, vi prøver at gøre i undervisningen også. I forhold til det her med studieretning, for det er jo det, vi skal tale om i dag, der er der nogle centrale begreber mellem studieretning og videregående uddannelser, som jeg tænker, I med fordel også kan kende til, så I kan tage den her snak med jeres børn. Først og fremmest så er sammenhængen imellem gymnasiefag og videregående uddannelser, udover det rent og skært faglige, det er adgangskrav. Alle videregående uddannelser i Danmark, dem er der 450 af, de har nogle adgangskrav. Og det er det første adgangskrav, alle uddannelser har, det er en gymnasial eksamen. Man skal simpelthen have sin hue, uanset farve, man skal have mere end 2,0 i gennemsnit. Har man det, så lever man faktisk op til det grundlæggende adgangskrav. Så kan man søge på alle uddannelser i landet. Men der, hvor man for første gang begynder at selektere en lille smule, det er på specifikke adgangskrav. Og det er fag på bestemte niveauer. Så det er her, man begynder at sige, at hvis man har en naturvidenskabelig videregående uddannelse, det kunne være biokemi, jamen så kan de faktisk ind og stille nogle særlige krav og sige, at du skal have haft matematik A, du skal have haft engelsk B, du skal tit have haft noget fysik og noget kemi på B-niveau, men så vil det faktisk være mindstekravet. Og det betyder også, at man kan egentlig have et nok så højt gennemsnit, men hvis ikke man har de rigtige gymnasiefag på de rigtige niveauer, så kigger de faktisk ikke på ens ansøgning. Så de her gymnasiefag, de her studieretninger, de vælger nu, jamen de har en en-til-en sammenhæng med, hvilke uddannelser de kan søge ind på efter gymnasiet. Inde på ug.dk, der kan man slå alle uddannelser op. Der kan man gå ind og se, hvordan ser de her adgangskrav ud på de forskellige uddannelser. Men de passer selvfølgelig sammen. Så som jeg sagde, når en uddannelse er naturvidenskabelig, jamen så er det tit matematik, fysik, kemi, måske noget biologi eller biotek, de kigger på. Er den samfundsvidenskabelig, vil de rigtig gerne se engelsk og matematik B. Er den humanistisk sproglig, vil de rigtig gerne se historie, dansk og sprogfag. Så på den måde, så hænger det selvfølgelig sammen med emnerne. Men igen, studieretningen, den angiver altså en retning. Den fylder rigtig meget i forhold til, hvad der sker de næste 3 år på gymnasiet, men den angiver også en retning i forhold til, hvad det så er, man kan efter gymnasiet. Det skal endelig ikke forstås sådan, som man er låst af sin studieretning. Og det her har jeg også prøvet at understrege rigtig mange gange, når jeg har talt med dem allerede. Dermed, hvis man ikke ved, hvad man gerne vil, og det kan man jo sagtens forstå, når de kun har gået i gymnasiet 2 måneder, ikke? Men hvis man ændrer holdning, hvis man finder ud af efter gymnasiet, at en studieretning måske ikke helt gjorde det helt rigtige for en, så findes der også det, der hedder gymnasial supplering. Så kan man gå ud i et sabbatår og hæve fag til det niveau, man nu engang mangler. Så det er altså ikke sådan, så man skal tænke, at har man ikke valgt den rigtige studieretning her i 1. G, så er man bare låst for livet. Det er overhovedet ikke tilfældet. Altså studieretningen, som jeg siger, det er en retning, det er et pejlemærke, den er ikke endegyldig. Den er endegyldig i den forstand, at den selvfølgelig fylder de her 3 år, men den er ikke definerende for, hvad alle muligheder er efter gymnasiet. Så supplering er også en mulighed. Udover adgangskrav og supplering, så er der også den her snak om karakterer, det der hedder adgangskvotienter. De bliver rigtig, rigtig tit blandet sammen. Jeg vil sige, egentlig har adgangskvotienter ikke rigtig noget at gøre med studieretningsvalget, men simpelthen fordi de her adgangskrav og adgangskvotienter så tit bliver mudret sammen, så vil jeg også godt bare lige klæde jer på igen til at tage den her og skille skidt fra kanel. For adgangskvotienter er ikke et adgangskrav. Adgangskvotienterne, det er de gennemsnit, man altid hører om i medierne. Adgangskvotient, det er det, der afgør, hvem der er kommet ind på uddannelsen. Men det er ikke et adgangskrav. Adgangskrav er, som jeg sagde, fag på bestemte niveauer. Enkelte steder kan det også godt være karakterer i bestemte fag, for eksempel. Adgangskvotienterne, det er en adgangsbegrænsning. Så der tager man alle, som har søgt ind på en uddannelse, så tager man dem, som ikke lever op til adgangskravene, fjerner dem som noget af det første, og så arrangerer man simpelthen efter gennemsnit. Så den, der har det højeste gennemsnit, er nummer 1, og så kører man ned af listen, indtil man ikke har flere pladser.
Den sidste, der er kommet ind på uddannelsen, det er den persons gennemsnit, som ligesom sætter adgangskvotienten for 2022. Men det betyder også, at hvis de unge mennesker har opsnappet nogle af de her snit, som der tit bliver talt om i medierne, det her med medicin ligger på 11, dit, og jura ligger på 10, dat, altså, så er det ikke et adgangskrav. Så er det en adgangskvotient. Det siger noget om udbud og efterspørgsel. Det siger noget om, hvor mange der har søgt ind på uddannelsen, hvor populær den er. Det siger ikke noget om, hvor svær den er, eller hvor god den er, eller hvad den kan bruges til. Det er ren udbud og efterspørgsel. De ændrer sig fra år til år. Det vil også sige, at det der med at planlægge efter et bestemt snit 3, 4, 5, 6 år ude i fremtiden, det kan man ikke nødvendigvis. Simpelthen fordi snittene ændrer sig fra år til år. Så prøv måske at sparke den lidt til hjørne. Også fordi 46% af alle danske uddannelser har egentlig ledige pladser, så de har slet ikke et gennemsnit. Så snit behøver ikke fylde alting. Det er ikke noget, man kan styre her i 1.G. Det, man kan styre nu, det er simpelthen det, at man får man de rigtige fag på de rigtige niveauer. Får man valgt noget, som åbner for de døre, man egentlig godt kunne tænke sig. Og det er altså adgangskravene, og ikke adgangskvotienten, der afgør det. Så det er en vigtig lille pointe. Afslutningsvis, nu har vi snakket adgangskrav, vi har talt supplering, vi har talt adgangskvotienter, jeg har fortalt lidt om, hvad studievalg er for en størrelse, så vil jeg bare lige præsentere for nogle af de redskaber, som man også kan bruge til at kigge på nogle af de her ting. Birgitte har allerede nævnt det der med adgangskortet. Der ligger altså også links inde på skolens hjemmeside, hvor de forskellige studieretninger allerede er tastet ind. Det er klart det redskab, som giver bedst mening at bruge her i 1.G. Inden på adgangskortet fungerer det simpelthen sådan, at man går ind, taster man STX'er, man taster den studieretning, man overvejer at tage, man går lige ind og vælger, hvilket sprogfag man skal have, og så åbner den simpelthen ligesom, hvor mange uddannelser kan jeg søge ind på. Og så kan man sidde og lege med at sige, men hvis jeg tager matematik på A-niveau i stedet for B-niveau, hvor meget åbner det så for? Hvis jeg nu tog engelsk på A-niveau i stedet for B-niveau, hvad vil det kunne give mig? Og så videre, og så videre. Så man kan på den måde simpelthen sidde og lege med de her forskellige studieretninger og se, hvad giver det helt konkret af muligheder efterfølgende, uden jeg skal ud og supplere. For som jeg også sagde tidligere, så må man jo selvfølgelig gerne supplere, hvis man har ombestemt sig, eller man har fået en anden idé om, hvad der kunne være interessant, ikke? Men det er adgangskortet. Den ligger inde på UG.dk. Den ligger også inde på de forskellige studieretningssider inde på Gammel Hellerups hjemmeside. Så den burde være til at få fat i. Og så kan man altid skrive til mig. Så hjælper jeg selvfølgelig gerne med, hvordan den virker, med at finde den frem osv. Ellers på det her slide ser jeg også nogle af de andre redskaber. Der er f.eks. den, der hedder Studievælgeren. Den kan man bruge til at filtrere uddannelser efter interesseområder. Der findes den, der hedder Uddannelseszoom. Der kan man gå ind og trække lønstatistik, arbejdsløshedsstatistik. Der er lavet spørgeskemaundersøgelser i forhold til, hvor glade folk er for at gå på uddannelsen. Der er noget om studiemiljø. Altså, det kan også være et interessant redskab, som jeg også nok skal præsentere dem for senere hen. Og ellers generelt ug.dk. Er I ikke stødt på den endnu, jamen så bliv bekendt med den. Altså, fordi det er her, al informationen den er samlet omkring de videregående uddannelser, så det vil altid være et rigtig godt første sted at starte. Så ug.dk, klar anbefaling, hvis ikke man er stødt på den. Der er meget god information derinde, også selvom der ligner noget, der er lavet i 1992. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I nåede hertil. Både tak til Johan for gennemgang af studieretninger og til Jesper Mørk fra Studievalg Danmark i forhold til at tage igennem de udfordringer, der er i forhold til videreuddannelse. Det er en stor ting at begynde i en ungdomsuddannelse, og vi har som noget nyt i år lanceret en podcast og kommer til at lancere en serie og en række podcasts. De hedder Ny på GOG, og her er det nogle af vores søde og dygtige elever, som fortæller og reflekterer lidt over både det at begynde i gymnasiet og være ny på Gammel Hellerup Gymnasium, men også i forhold til de refleksioner, der er og overvejelser omkring at skulle vælge studieretninger. Og de kan findes på Spotify og forskellige streamingtjenester. Jeg håber, I lytter med. De er nemlig rigtig gode. Tak for i dag.